Giovanni Battista Tiepolo, den italienske venetianske maler, har her malet en uindtagelig kvinde. Slæbet tårner sig op som en stejl fæstningsmur. Ærmet lige så. Man kan ikke komme op til hende. Hun er reserveret og hvid som sin kjole. Og historien handler om et arrangeret ægteskab. Faren har arrangeret et ægteskab hen over hovedet på pigen. Maleriet er malet til et bestemt sted. Det skulle hænge over en dør. Derfor har Tiepolo malet i den stil, den her meget klare malestil, hvor sorte linjer tegner konturer op, så billedet har kunnet tage sig godt ud på afstand.